Mad til milliarder. Det er sandsynligt, at verdens befolkning frem mod 2050 vil stige med næsten 36%. Det er et problem, siden at vi så de næste 40 år bliver nødt til at producere flere fødevarer, end vi samlet set har produceret de sidste 12.000 år. Dette er et meget relevant problem, da vi allerede i forvejen er i mangel af mad i mange dele af verden, og der i forvejen er næsten 900.000, som der sulter. Det problem bliver jo ikke ligefrem løst ved, at vi kun bliver flere. Nej, nærmere det modsatte. Som man kan se på den her model, så er landbrugsarealet per verdensborger faldet rigtig meget siden 1961. Og den vil bare falde endnu mere indtil 2050. Det vil så sige, at vi får mindre og mindre plads til at dyrke vores føde på, og derfor bliver vi nødt til at finde andre midler, hvis det her så ikke skal blive et kæmpe problem. I forhold til hvilke problemer der er i vores fødevareproduktion, så er der nogle forskellige at hive fat i. Først og fremmest så har vi jo den globale opvarmning, som mange steder ødelægger jordens frugtbarhed. Det er heller ikke alle steder på jorden, hvor jorden er lige frugtbar. Tropisk jord er for eksempel ikke lige så frugtbar som meget andet jord. Og det er noget, der er meget i Afrika. Udover det, så kan man se på de her 2 illustrationer, som jeg har herovre. Der kan vi se effekten af den grønne revolution, både i Afrika og så i Indien. Og man kan se, at der er en tydelig forskel i det, at Afrika faktisk ikke ændrer sig vildt meget, hvorimod at Indien har en ret høj stigning i forhold af udbytte. Det kan der også være flere grunde til. Både den her ikke særlig gode frugtbare jord i Afrika, men også bare det, at Afrika ikke har midlerne, som for eksempel kunne være pesticider eller kunstgødning. Afrika er også dårligt stillet på den måde, at de ikke vil kunne bruge alle deres udbytte nødvendigvis, fordi der er en rigtig stor chance for plantesygdomme. For eksempel hvis vi kigger i Uganda. I Uganda der udgør marker med bananplanter en tredjedel af hele landets opdyrkede areal. Men der er bare et problem, fordi der er kommet en ny svampesygdom, som truer bananerne rigtig meget. Den hedder sort sigatoka, og den har bredt sig til det meste af verden. Og den kan så den kan give helt op til 50% tab af udbyttet. Så på den måde er Afrika igen rigtig, rigtig dårligt stillet i forhold til mange andre steder i hele verden. Et andet problem er igen, at vi bliver flere og flere mennesker, som der skal brødsfødes. Men vi bliver også en større middelklasse. Og i takt med, at den stiger, så stiger efterspørgslen på kød- og mælkeprodukter også. I gennemsnit så spiser en verdensborger dobbelt så meget kød, som vi gjorde for 50 år siden. Og Danmark, vi ligger altså forrest, hvad det gælder efterspørgsel af kød. Og det regnes med, at efterspørgselen på kød vil stige med over det dobbelte inden 2050. Hvis vi så går videre til den her model, så er det meget nemt at se, at der er en meget stor forskel på, hvor meget plads det kræver at producere de forskellige fødevarer. Som vi ser her, så kan det godt være, at et kilo oksekød det giver 3 gange så meget energi som et kilo kartofler. Men til gengæld så kræver det også bare lidt over 100 gange så meget plads at producere det her kilo kød. Dyrene, som vi får kødet fra, skal jo nemlig også selv fodres. Så derfor så bliver vi jo nødt til at bruge plads og ressourcer på at dyrke foder til dyrene, i stedet for at dyrke det til os selv. Hvilket så fører mig hen til overskriften af det her slide rent faktisk. Hvordan kan vi løse de her problemer? Hvis vi kigger nærmere på den her model, så kan vi jo se, at hvis vi ændrer vores kost, så kan vi også se, at det kræver meget færre ressourcer at være vegetar eller leve af grøntsager og diverse frugter, end det gør at skulle til at leve af svinekød og oksekød. Hvis vi ligesom lagde kosten om og begyndte at spise færre kød, så ville det også bare være meget bedre for miljøet for det første, i det at dyr eller husdyr rent faktisk udgør sådan cirka 15% af alle drivhusgasser. Og så er det også bare meget bedre ressourcemæssigt at være vegetar. En anden løsning på det her kæmpe proteinbehov kan så være insekter.
For de fleste miljømæssige årsager hjælper det også. Som jeg sagde lidt før, så udgør husdyr, de står ligesom for 15% af alle drivhusgasser i universet. Hvor derimod insekter, de kun står for under en 100-del af det. Det er også bedre miljømæssigt på den måde, at al ammoniakudslip, der er det husdyr, som der står for 2/3 af det. Hvor at insekter så klarer sig en 10. bedre på det plan også. Der findes mere end 900.000 insekter på jorden, og det vil så sige, at de udgør 80% af hele alle jordens kendte dyrearter. Indtil videre er der fundet 1900 spiselige arter af insekter, og der forventes at blive fundet omkring 100.000 flere. Så på den måde er insekter en rigtig god løsning til det her proteinproblem, siden at de nærmest ikke kræver nogen plads at holde, og de heller ikke er miljøskadelige. For så at gå tilbage til et andet problem, det er, at en 1/4 af hele verdens befolkning, de bruger fisk som den vigtigste proteinkilde. Men på grund af storfiskeri, så har vi udpint havet og dets økosystem, og haven er næsten tømt for fisk. Men her kommer løsningen så. Vi kan lave en masse fiskefarme, og i fremtiden så regner vi med, at de fleste fiskefarme, de vil ligge ude i selve havet. Der er allerede kommet nogle stykker, og det er rigtig effektivt, fordi så bruger vi plads, som vi alligevel ikke bruger til noget andet, hvis man kan sige det på den måde, i det at vi ikke rigtig laver noget ude i havet. Ja. Men i hvert fald, så kunne det være en rigtig god løsning, fordi at så behøver vi ikke at bruge plads på det inde på selve jorden, men vi kan stadig få de her fisk, som så mange har brug for som proteinkilde. For derimod så at gå tilbage til de her plantesygdomme, så kan man lave noget, der hedder induceret resistens, som er en beskyttelsesform, som hæmmer stort set alle sygdomme, som der vil kunne gå ind og ramme planten. Og den aktiverer sådan en masse forskellige forsvarsmetoder inde i selve planten, der både kan beskytte den for svampe, bakterier og forskellige viruser. Det er en vaccine, som indeholder nogle bestemte bakterier, som så kan få planten til at kunne kurere den selv, og så dermed blive resistent. En anden løsning på de her plantesygdomme kan så også være, at vi gensplejser planterne. Gensplejsede fødevarer, det er afgrøder, som der har fået en ny egenskab, ved at man så har puttet et nyt gen ind. Det kan så for eksempel være, at en plante bliver gjort mere modstandsdygtig over for eksempel en eller anden plantesygdom, eller mod skadedyr, eller mod noget bestemt vejr. Der er så også en tredje ting, vi kan gøre. Det har så ikke så meget med plantesygdomme at gøre, men vi kan begynde at plante vores afgrøder i laboratorier. Det er man i hvert fald begyndt på i Holland, og det skulle være godt, fordi at når de her planter de bliver dyrket i laboratorier, så får de bedste forudsætninger for at kunne vokse ordentligt, og for at kunne give de bedste resultater i form af den rigtige mængde protein, og optimal smag, og en ordentlig mængde af næring. I de her laboratorier, så bliver planterne kun belyst i den bølgelængde, som de har brug for. Og det bliver så styret af en computer, som så sørger for, at hver plante får den optimale niveau af lys og vand og varme. Udover det, så kan vi også fælde mere skov, for at kunne få flere steder, få mere plads til at plante de her afgrøder på. Det kan så være både godt og skidt, fordi det kan jo være skidt for miljøet i det, at vi så fælder en masse planter, som så ikke kan optage CO2. Men ja, der er forskellige løsninger i hvert fald på det her problem, og vi må bare håbe, at de kommer i brug, så vi ikke står i kæmpe problemer i fremtiden.